Det kræver nok lige lidt tilvænning at konstruere sådan en projektion. Og derfor har vi lige et eksempel mere. Her vil vi projicere denne her vektor A ind på denne her vektor B. Så vi husker egentlig, at man skal tænke på det som, at vi projicerer A ind på en linje parallel med B. Og nu er det til at holde ud, fordi vi skal bare føre endepunkterne af vektoren og begyndelsespunktet af vektoren vinkelret ind på den linje, som var parallel med B. Og nu har vi den projicerede vektor her. Det er vektoren A på B. Med lidt andre farver er det det, der også sker her. Jeg kunne også afsætte de to vektorer med samme begyndelsespunkt, og så igen projicere A ind på en linje parallel med B. Så jeg tegner lige den der linje parallel med B. Sådan en har vi der. Så behøver jeg kun at føre det ene endepunkt ind, det andet er der jo i forvejen, kan man sige. Og nu ser vi, at den projicerede vektor er den, som er her. A på B. Og det er selvfølgelig nøjagtigt den samme vektor, som det hele tiden har været A på B. Det er også den, vi ser her og her.